That's gonna leave a mark. I'd buy that for a dollar. Hvor sjovt, de gjorde et lille minigame ud af, eller sådan en lille quick time event ud af, at man skulle lægge en klud på hendes sår. What's café? An interesting concoction brought to me by a Turk merchant. Yeah. Here, have a taste. Okay. I like it. A little bitter, if you ask me. Just seems lacking somehow. No sugar? No. Have you considered adding sugar, maybe? Or latte? I suppose it's something of an acquired taste. Enough about that. Now, where were we? Er det ikke helt skrubskørt, at vi aldrig har smagt kaffe før? Nå, nok om det. It will take time to recover. Tilbage til dramaen. Ja, det er et reference til, at kaffe ikke altid har været i... Sådan. Hverken på kontinentet, som vi nu engang bor på. Eller sådan, bare generelt tilgængeligt. Det er bare... Ja. Hvad drikker du? Det er kaffe. Hvad er kaffe? Smag selv. Åh, det er lidt bittert. Det mangler måske lidt sukkermælk. Ja, måske. Nå, videre til plottet. Det var bogstaveligt talt det, der skete i scenen.